når jeg går ind til en rolle, så er det afsindeligt vigtigt for mig, at jeg er i god fysisk form. Hedda Gabler, hun er et menneske, som er sådan ret heldig udseendelsesmæssigt. Jeg tror, hun er noget højere end mig og slanker, og hun behøver ikke at gøre noget specielt for det. Hun er meget heldig, hvad det angår. Jeg blev beskadiget under min københavnerpremiere på All My Dreams Come True, hvor jeg faldt ned på skulderen, og det har gjort, at den har sat sig fast. Den er begrænset, den er ikke lige så stærk, som den plejer at være. Det gør, at jeg bliver nødt til at genoptræne den. Jeg har det bedst med, hvis jeg kan alt. Jeg kan så meget som muligt, så det ikke er mig, der begrænser rollen, men rollen, der begrænser sig. Altså, jeg tænker lidt på den der skulder, som sådan en vinge, der er brækket eller sådan noget. Da jeg første gang bare kunne svømme. Det var fuldstændig fantastisk, og det føles næsten som at flyve under vand. Nu er det blevet sådan, at både Det Kongelige Teater og Aarhus Teater i den samme sæson har valgt at lave Hedda Gabler. Så der er rig mulighed for, at der er nogen, der skal sidde og synes, om jeg nu gør det godt nok eller på den rigtige måde. Og jo, det kan da godt påvirke mig. Altså, men jeg prøver at lade være med at tænke for meget på det. Det betyder noget, at jeg er stærk, både mentalt og fysisk.